kommer tilbage det sidste halve års tid med at have et ønske om, at George Ezra måske kunne spille på en af årets festivaler. Og nu er mange af navnene jo altså allerede ude, men der er dog stadig plads til, at der kan komme nogle ekstra på. Det skal selvfølgelig også hænge sammen med, at George Ezra overhovedet